tilbage. Jeg hedder Dennis Ravn, og jeg skal fortælle dig, hvordan du kan være med i en fantastisk konkurrence om at vinde filmen Kongens Store Tale, som er prisbelønnet, og som jeg faktisk ikke har set endnu, men som skulle være helt fantastisk. Hvis du kunne tænke dig at få den her, så skal du holde en stor tale for en ven. Og den tale skal du indspille, sende til mig, og det gør du på en meget, meget, meget snedig måde. Og det her, det vil du elske, for det kan du også dele med dine venner. Du skal have et lille program til din telefon eller på din computer. Hvis du skal bruge computeren, så er det forklaret meget nemt inde på vores hjemmeside. Men hvis du skal bruge din telefon, så tager du din smartphone. Her, du må ikke kigge, hvad det er for en kode, jeg har her. Sådan der, godt. Så tager du lige herinde på din iPhone, men også til Android virker det. Nu går jeg ind i App Store, så finder du det program, der hedder Audioboo. Kan du se, det står lige der. Det er gratis, så installerer du det. Det er mega smart. Der kan du nemlig indspille din tale. Nu installerer jeg det lige på min telefon her, lynhurtigt. Den indlæser, sådan der. Når du så har installeret programmet her, så kan du oprette en profil, hvis du har lyst. Det synes jeg, du skal gøre, fordi det er sådan sjovest. Men ellers så kan du bare starte programmet, og allerede der gå i gang med at indspille en tale til din ven. Og hvad skal sådan en tale til en ven indeholde? Du har måske øvet dig til en konfirmation, eller et bryllup, eller et eller andet. Ellers er det meget godt ligesom at komme i gang. For hvis du tænker, ham der, den gamle engelske konge, han stod og hakkede og stammede, fordi han skulle tale til nogle tusind mennesker. Hey, du skal jo bare tale til alle Novas lytter. Vi har omkring 1,5 million om ugen. Så det er også lidt en sjov ting for dig. Du starter programmet, så ser du her, der står record nede i bunden. Klikker på den. Trykker en gang mere. Så tæller den ned, og så kan du gå i gang. Ja, nu er jeg jo ikke den store taler, men jeg er meget, meget, meget glad for, at jeg i dag må stå og tale til min rigtig gode ven og kollega, som hedder Mikkel Vesterkamp. Jeg må faktisk sige, at han er et af de dygtigste mennesker, og det er ikke bare noget, jeg siger, fordi han tilfældigvis er min chef. Nej, han er det dygtigste og sødeste og rareste og mest bebrillede væsen, jeg kender. Så Mikkel, vil du gifte med mig? Jeg skal lige arbejde lidt på, slutningen, men det vil være min tale. Så vil jeg så trykke pause her efterfølgende, og så kan man trykke publish. Sådan. Hvad skal den hedde? Den kunne for eksempel hedde tale. Sådan. Og så kan man sige, så skriver man lige tag hernede, trykker på plus, og så skriver man Nova. Det med V. Nova FM. OK. Save. Bum! Så kommer din tale lige ind til mig. Så kan jeg snuppe den, spille den i radioen, og hvis din tale kommer i radioen, så vinder du den her fantastiske film, hvor du kan få nogle tricks til at blive en endnu bedre taler. Jeg håber, du bliver klogere af det her, ellers så kan du bare lige spole tilbage og se videoen en gang til. Det er fuldstændig gratis. Held og lykke, jeg glæder mig til at høre din tale, og at du begynder at høre nogle af de taler, som jeg lægger op inde på Audioboo. Så vi høres ved i radioen.